Mark. Ja, så flytter jeg altså derovre til... Fuck, hvad er det nu? Jeg kunne bare sætte på mig. Jeg var 17 år, der rejste jeg simpelthen til Miami og boede i 10 år. Vi har lavet film og indspillet musikken, og mangler vi bare at udgive. Ja. Nej nu! Ej, et homohånd! Ej, et homohånd! Dans, Ben, dans! Nej, ikke nu!